Jeg tænkte, at jeg i dag simpelthen vil lave en video til jer i forhold til alle de her Kylie Cosmetics Lip Kits, som der simpelthen florerer rundt alle steder og bliver snakket om alle steder. Jeg må indrømme, at jeg selv er hoppet med på bølgen, så jeg har nogle stykker. Så jeg tænkte, at jeg vil lave lidt en lille anmeldelse, men simpelthen også vise jer de forskellige farver, som jeg har hos mig på, til I også kan se, hvordan de egentlig ser ud på en dansk farvet pige, i stedet for, når de nu bor derovre alle sammen. Jeg har selvfølgelig nogle af de tre første klassiker, hun kom med, hvor vi snakker om Coco, Candy og Dolce. Og så har jeg fem andre. Så det er ikke fordi, at jeg har lidt. Malibu, Leo, Dead of Night, den sorte. Det er jo sådan noget, man ikke kan undvære, når man bare skal have nogle crazy farver en gang imellem. Når man hedder Maria i hvert fald. Kristen og Exposed. Og ud over hendes almindelige lip kit, så har jeg en af hendes glosser og en af de metalliske lipsticks. Ja. Den metalliske, det er King K, den guld her. Og så har jeg So Cute, den allerlyseste af hendes gloss. Jeg tænker, jeg starter fra en ende af, så I kan få lov til at se de forskellige farver. I boksen, som ser sådan her ud, der har du simpelthen to sting. Du har selve lip lineren og selve læbestiften. Så lige meget hvad, følger der altid en lip liner med sammen med din liquid lipstick, som der matcher i præcis samme farve, så at du altid har den i samme farve. Det er jo rart. Jeg starter med lip lineren. Så er det Candy, vi går over og kigger på. Candy er lidt mørkere i farven, hvor Coco er lidt mere lyserød. Se, den er lidt mere brun end den anden. Meget god hverdagsfarve faktisk, den her. Nu har jeg kun taget af på halvdelen af læben, og ikke taget noget beauty blend overhovedet. Jeg tog lige til, jeg ikke tog så pink ud. Så vil jeg faktisk vise på den anden halvdel sammen med Candy, den der hedder Exposed. Simpelthen i forhold til at se sammenligningen med de to ved siden af hinanden. I forhold til, at Exposed skulle være en endnu bedre nude, end hvad Candy er. Tydeligste forskel på dem, når de sidder sådan her op mod hinanden. Og meget mere altså lilla i undertonen og orange i undertonen her. Man kan også se nu her, når den tør ind, at den bliver mere nude i forhold til herover. Og se på, så snart den tør ind også og bliver helt mat. Men den her går stadigvæk over og giver lidt mere kulør i forhold til, at den har det lilla i sig. Jeg viser jer den lige på
til på en hel mund. Vi bliver lidt endnu i den lidt mere nude afdeling i forhold til, at vi skal over i Malibu. Her er vi mere kolde i undertonen. Altså, vi er ikke varme, ligesom vi var før med Exposed, hvor den var lidt mere orange-brun med nude. Vi er lidt mere kolde, altså til den lille snart noget lilla, noget lidt blå undertone, men altså, vi er noget lysere. Altså, det tørrer utrolig hurtigt ind i forhold til, at de bliver matte, men det er ikke til, at man med det samme tid føler, at man får tørre læber i hvert fald. Så det er godt. Så går vi tilbage til en af de første, hun kom ud med, som var ved den lidt mørke, hendes Dolce. Altså, jeg har på to af mine lip liner, at de simpelthen, altså, falder ud. De virker stadig, de skal bare skubbes ind, og så kan de spidses og sådan noget, det er bare underligt, de ikke sidder ordentligt fast nede i. En flot farve. Altså personligt er jeg mere til, hvis det endelig skal være det her lidt nyt, lidt mere kolde tone, så er jeg faktisk mere til, altså til Malibu for eksempel, eller til Candy, end hvad jeg er til den her, men den er hammerflot til, den lige bliver tanden mørkere nemlig. Så er der Kristen, som egentlig er opkaldt efter hendes mor. Skulle være en sådan lidt mere jordbær rød. Så det er som om, den her tørrer en lille smule hurtigere end de andre, men det kan også bare være, det er mig. En flot farve. Rigtig, rigtig flot farve. Det var bare ud fra billeder og for hvad jeg havde læst, så havde jeg troet, der var lidt mere jordbær, uden at den var altså rød. Men altså, jeg troede bare, der var sådan lidt mere rød, altså jordbær over den. Så har jeg Liv, hendes meget, meget mørkerøde. Den kommer også i hendes birthday kit. Det her er så den første gang for mig, at jeg prøver den, så nu må vi se, om jeg rent faktisk kan lide den. Virkelig flot. Altså, det er en virkelig, virkelig flot farve. Intens rød. Jeg er bare
virkelig flot, men hvis du sådan virkelig, så virkelig kigger efter, så er den sådan en lille smule ujævn i farven, til at den ikke bliver altså helt, helt lige at ligge med. Altså hernede. Altså jeg ved ikke, om I kan se det, men at den bare ikke bliver helt jævn hernede. Altså flot er farven, helt klart. Altså det er ikke fordi det er tydeligt, når du ikke er helt tæt på. Det er bare ærgerligt, at den ikke bare lige er fuldstændig 100%. Og det er også det, det er svært med mørke farver, ikke? Jeg tænker, jeg også lige hurtigt vil vise jer glossen og den metalliske. Nu se. Glossen, som jo er den helt lyse af, den kommer på sådan en. Meget farvepigmenteret. Holder faktisk ret godt. Det er ikke fordi den klister i forhold til når du sidder og altså kører læberne sammen. Når du føler at de hænger sammen på nogen måde. Der er meget meget blød. Man kan også godt bruge den. Jeg ved at hun selv snakkede meget om at man kunne bruge den enten sammen med lipblinderen fra Coco eller Candy. Til at man sagtens kunne tage det under hvis man gerne vil have. I forhold til, så får du farven en lille smule anderledes i forhold til, hvad den er her. Men også for at holde bedre på glossen, hvis den er. Nu har jeg bare taget glossen på alene. Men også for, at du faktisk kan se i forhold til, hvor pigmenteret den rent faktisk er. Så altså, den er meget god. Jeg er bare 1000 gange mere til matte læbestifter, end hvad jeg lige er til gloss. Så det er dem, jeg har stokket mig godt op på. Jeg er da ikke lavet så mange af glossene jo endnu. Der er kommet nogle med glimmer. Jeg kunne forestille mig, at dem med glimmer faktisk også er rigtig flotte. Og hendes metalliske. Jeg bruger den også nogle gange inde på midten af læberne på nogle af alle de her liquid lip kits i stedet for. Som highlighter, eller for simpelthen at give den bare en lidt anden farve. Ligesom du også godt kan mixe og matche dem her, og lave ombre læber og alt muligt. Det er jo ligesom med alt andet. Man kan jo mixe og matche det hele. Som den sidste af hendes liquid lipsticks, der har jeg den sorte. Som jeg simpelthen bare måtte have, for at have noget af det lidt mere crazy. Stadigvæk meget, meget blød i konsistensen, ligesom alle de andre. Så, helt mat. En fed, fed farve. Det sjove er jo, at nu her, når vi er i den sorte, som jo er helt mørk i forhold til, da vi var i Leo, som var den her meget mørkerøde, i forhold til, den ikke var særlig, altså 100% farvepigmenteret, så man kunne se nogle små steder på læberne, hvor den simpelthen ikke var gået igennem. Det har du ikke på samme måde, denne her. Den her ligger meget mere rent. Her der har du ikke den der lille afvigelse, der ligger henad på samme måde. Her der er det bare sort. Så det her er alt, hvad vi har været igennem i dag.
med mine læber, de ikke har taget af farve. Jeg håber, I kunne lide det, og tak fordi I så med. Og jeg håber, det var brugbart for nogen i forhold til, om farverne de har matchet eller ikke har matchet i forhold til, altså, hvilke hudfarver de også er blevet vist på billederne med, og i forhold til, hvordan de er ligge, og hvordan de er, og altså alle de her ting. Selvfølgelig til højde for, at vi har bare for det første 12, når vi skal bestille over fra hendes hjemmeside af, over i USA. Og hvis vi ikke har det, så har vi et ekspeditionsgebyr til Post Danmark, som vi skal betale hver evig eneste gang. På, jeg tror det er 160 kroner eller sådan noget. Så lige pludselig for, hvad du egentlig gerne vil give for hendes selve produkt, bliver lige pludselig det dyre til, at den egentlig bare skal gå igennem Post Danmark for at lave ingenting. For at de skal tjekke, om det er okay, du får det med i landet. Så jeg tror også, man skal overveje, om det er noget, man virkelig vil have. På den måde i hvert fald. Men tak fordi I så med. Håber det var brugbart. Og at det hjalp. Hej hej.